Argyle. New York 2075. Mørkets dronning, en grusom heks, styrer fremtidsverdenen med sine 1000 kunster. Ved at forhekse unge piger og berøve dem deres ungdom og skønhed, får hun evigt liv. Da hun kaster sin trolddom over Argyles forlovede, bliver prinsen rasende og opsat på at vække sin elskede. Et lynnedslag sender ham frem til år 2075 i New York. Prinsen søger tilflugt hos privatdetektiven Oscar Lightbulb, hans assistent Barnaby og deres sekretær Miss Moon. De lover at hjælpe ham. Jamen prins, det er en højst usædvanlig historie. En mærkelig bog med profetier skrevet i middelalderen beskriver prins Argyles skæbne og angiver ingredienserne i en trylledrik. Såvel prinsen som dronningen får fat i bogen. Efter at have tydet det første vers, lykkes det for vores venner at få fat i den første ingrediens, der skal bruges til modgiften. Alrunens rod. Mørkets dronning er rasende over fiaskoen. Ydermere erfaren at Pasha har hjulpet Huxley Barnes, opfinderen af en tidsmaskine, til at flygte fra det berygtede fængsel F107. Jeg er omgivet af tober. Det lykkes dem at slå os denne gang. Men vejen er stadig meget lang. Der må ikke ske fejl igen næste gang. De må aldrig nå frem til den anden ingrediens. Kapitel 8. Faraos amulet. New York, år 2075. I den anden grav i de dødes by, hvor solgudens søn hviler langt under sky, i den labyrint, hvor ingen adgang har, ligger en genstand, som rummer et svar. Okay, lad mig se. Solgudens søn. Det var det, de kaldte faraoerne, ikke sandt? Jo, det stemmer. Og dengang blev de balsameret, når de døde. Blev de blameret? Nej, balsameret. Det var for at forhindre, at ligene gik i opløsning. De blev til mumier. Lækkert. Og de dødes by, det kan kun være de egyptiske pyramider. Men hvad kan der være tilbage i de grave? De blev plyndret for mange årtier siden. Jamen, sæt nu mukken, skrev profetierne. Før gravene blev plyndret. Miss Moon, hvad skulle jeg dog gøre uden dig? Alle disse gåder. Det vil tage alt for lang tid. Jamen, prins Argyle, vi har allerede den første ingrediens. Miss Moon har ret. Alrune roden er første skridt. Vi skal bruge flere til at lave modgiften og vække Angel. Men der er intet, der kan standse os. Jo, der er. Mørkets dronning. Du forstår virkelig at opmuntre folk, Barnaby. Hvorhen nu, chef? Vi skal til Egypten og pyramiderne og finde en ny genstand. Endelig sker der noget. Det dulmer den utålmodighed, som plager mig. Har du nået at lave de justeringer, jeg forestod, Huxley? Ikke endnu. Det er ikke så enkelt, siger du. Men jeg tror, jeg har fundet en løsning, der går an indtil videre. Vi afprøver den. Er alle sammen klar? Jeg er absolut med. Nej, Mooney, det er ikke nødvendigt. Bliv her og hold Huxley med selskab. Du gør langt større nytte her, end der, hvor vi skal hen. Jeg glemte at fortælle, at maskinens autonomi er begrænset. Efter et bestemt stykke tid vender den tilbage til dette århundrede. Yderst interessant. Hvad betyder det helt præcist? At hvis I ikke er ombord i maskinen, når den vender tilbage, bliver fortidens fanger. Med andre ord, I forsvinder. Jamen, hvor stor autonomi har den? Det er problemet. Jeg har ingen anelse om. Så er det afgang. Du skal til pyramiderne på en meget betydningsfuld mission. Ja, deres majestæt. Du skal opsøge denne mand. Prins Argyle og hans nævenyttige venner er der sikkert allerede. Han må ikke finde den genstand, er du med? Ja, deres majestæt. Ved hjælp af mørkets kræfter, ved den almægtige djævels jernvilje, må Gekko vende tilbage til fortiden og udføre sin mission. Jeg håber, at den tåbe kan forhindre prinsen i at nå sit mål. Nu er turen kommet til Pasha. Han har trodset mig i alt for lang tid. Han skulle aldrig have medvirket til, at Huxley Barnes flygtede. Omring Chinatown. Der er ingen, der må gå ind eller ud. Gennemsøg kvarteret og find Pasha. Når I har ham, så bring ham herhen. Javel, deres majestæt. Egypten, år 1250. Den ser ud til at virke godt nok. Oscar Lightbulbs kontor, de ønsker. Miss Moon, hvor er det herligt at høre din stemme. Det er Oscar, der ringer. Der er noget galt. Forbindelsen blev afbrudt. Hørte du det? Det var Oscar, der ringede. Ja, jeg hørte ham, men forbindelsen var dårlig. Vi blev afbrudt.
Hvilken helt utrolig fantastisk opfindelse. Du er et geni, kære Huxley. Det vil jeg nu ikke sige, Moni. Jeg må forbedre systemet. At kunne ringe til oldtidens Egypten bare sådan. Det må da koste en formue. Sluk lige for computeren. Lad mig se. Desuden har jeg ingen venner der, så hvem skulle jeg ringe til? Så ses vi i morgen eller i overmorgen. Farvel. Alibaba, her er det. Vær hilset, fremmed. Vil du købe et tæppe? Det er ikke mit ærne. Har flere tusind ting. Jeg er sikker på, at du kan finde noget. Du ser ud til at interessere dig meget for faraoerne. Jeg anser dem for at være guder. De skabte alle Egyptens kunstskatte. Hvis jeg nu fortæller dig, at nogen har tænkt sig at skænde deres grave. En faraos grav er hellig. Det er strengt forbudt at bryde ind i den. Jeg kunne ikke være mere enig. Men jeg kender til nogle mænd, der vil bryde ind i den store pyramide. Hvis det skulle lykkes for dem, vil de blive ramt af faraoernes forbandelse. Formentlig. Men skulle vi ikke for en sikkerheds skyld hjælpe forbandelsen lidt på vej? Hvad mener du? Jeg kan forstå, at du er pyramideekspert. Derfor kan du hjælpe mig med det. Hør godt efter. Venner, det her er i sandhed et storslået syn. Meget muligt, men korsvar har et. Faraos grav, et af vidunderne i oldtidens Egypten. Ja, ikke så ringe. En besynderlig konstruktion. De er mere imponerende, end jeg havde forestillet mig. Jeg har altid drømt om at se pyramiderne. Jeg kan vide, hvor indgangen er. Hallo, Oscar? Det er det 21. århundrede, der ringer. Er alt som det skal være, Moni? Ja, tak. Hvordan er vejret? Solrigt, varmt og tørt. Ikke en sky på himlen. Må jeg lige tale med Huxley? Ja, han er lige her. Ring på. Oscar! Huxley, min ven. Din maskine virker. Miss Moon har stor fornøjelse af den. Ja, det kan jeg høre. Vi står ved foden af den store pyramide, men vi kan ikke finde indgangen. Vent, det tjekker vi lige. Hvilken side står I på? Vi står ved foden af sydsiden. Der. Fortsæt om på østsiden. Indgangen er 30 fod fra pyramidens hjørne. I må grave jer ned til den. Mange tak. Vi tales ved senere. Dumt, jeg ikke tog mit kompas med. Jo, det skulle være her omkring. Jamen, så graver vi. Vent. Hvorfor? Er der noget galt? Noget siger mig, at vi ikke er alene. Jamen, jeg kan ikke se noget. Så tog jeg sikkert fejl. Det håber jeg, prins Argei. Har du noget imod at grave, Argei? Jeg sveder i mit jakkesæt. Stenen er helt blød. Den smuldrer under mit sværd. Du havde ret. Vi må ikke lade dem gøre det. Lad dem bare køre sig selv trætte. Vi behøver bare at følge efter dem derinde, og så vil din farve have selskab i al evighed. Det er vist nok. Jeg går først. Fint, vi er lige bag dig. Der må være køligere indenfor. Det her sted er en ren labyrint. Og uhyggeligt. Barnaby, vi er i en grav, ikke på diskotek. Jeg ved det godt, chef. Ser sted. Jeg er mere bange for, om vi kan finde ud igen. Det er ikke noget problem. Jeg har afmærket vejen lige siden vi trådte indenfor. Ligesom Hans og Grete. Hvem er det? Hans og Grete er et gammelt børneeventyr. Lad mig se. Den er afbrudt igen. Murene er for tykke, og vi kommer længere og længere ind. Du har nok ret. Vi må klare os på egen hånd nu. Forbindelsen er afbrudt igen. Hvis de er inde i pyramiden, kan vi ikke gøre andet end at vente. Pasha behøver sidste nyt. Pasha, vi har mistet kontakt med Oscar og de andre. Så sluk øjeblikkeligt for maskinen. Med linsen leder efter Pashas skjulested. Agtværdige fremmede. Hvad er det for en ting? Det er en gammel olielampe. Jeg vidste ikke, de stadig fandtes. Lad os se, om den virker. Perfekt. Så skal vi bare vente. Har I fundet ham? Vi har afspærret området og renser alle husene deres majestæt. Godt. Gør det nu grundigt. Nå, Gekko. Prinsen og hans 2 kumpaner er inde i pyramiden, deres majestæt. Sørg for, at det bliver derinde. Har du fundet nogle arbejdere? Ja, deres majestæt.
Gør det af med dem, så snart de er færdige. Jeg vil ikke have nogen vidner, ikke en. Den klarer jeg i deres majestet. Opløs din identitet og beskæftigelse. Mit navn er Tu. Jeg er antikvitetshandler. Vi renser din butik. Hvad er der derinde? Ingenting. Det er en gammel sarkofag. Hørte du det samme som jeg? Det lyder som om nogen banker på. Jeg tror ikke, vi skal åbne døren. Og jeg tror, du har fuldkommen ret. Det vil glæde Pasha. Eksplosion i Chinatown. Fartøj eksploderede i Chinatown. Hvad skete der? Et af vores fartøjer besprængt i luften, deres majestat. Jeg forsøger at gøre os til krigen endnu en gang. Deaktiver robotterne. De er jo fuldkommen latterlige. Ja, deres majestat. Og brænd et af husene ned som gengældelsesaktion. De her gange er Jeg uendelige. sveder ikke længere med en kors, hvor mine fødder gør ondt. Jamen, det var. Jeg vidste, vi ikke var alene. Vi bliver overvåget. Er det en farag, der spørger, eller hvad? I to, vent her. Jeg tager et kig. Vær forsigtig. Det er ude med dig, gravrøver. Barnaby, hører du det samme som jeg? Det lyder som et slagsmål, chef. Prinsen må være i fare. Vi må komme ham til undsætning. Hvem det end er, så skal han få sig en lærestreg. Hold ud, prins Argyle. Vi kommer. Det nu ikke er for sent. Der! Ej, helt stille nu. Det huer mig ikke. De to her, chef. Og også frygtelig mørkt, chef. Argyle! I behøver ikke råbe, jeg er ikke død, vel? Gudskelov, du er i live. Hvad skete der med dig? Et bjerg af en slags faldt ned over mig. Utvivlsomt, det er en af dronningens mænd. Nu skal vi hjælpe dig. Derovre. Der er lys længere nede. Kan vidst, hvad det kan være. Lad os finde ud af det. Du mener, kravle ned i det hul? Hvordan kommer vi derhen? Stenene er adskilte. Man kan holde i dem. Tja, hvis du insisterer. Jeg melder pas. Ungdommen først. Kom så, Barnaby. Okay. Ja. Nu? Det klarer vi da ganske godt, synes du ikke? Jeg er lidt svimmel, chef. Træd nu ikke ved siden af. Jamen, hvad min sjæls særlighed, det var døren, der røg i. Måske skulle vi hellere klatre ned. Jeg kan ikke lide det her. De slipper aldrig ud derfra. Nu er det også deres grav. Farao, jeg håber, du er stolt af mig. Det var det. Lad os nu se at komme væk. Hvorfor det hastværk? Jo, der er noget, jeg skal ordne. Det kan vente, indtil vi er 100% sikre på, at ingen af dem forlader pyramiden. Er alt i orden, Barnaby? Det kunne ikke være bedre. Følg efter mig herind. Jeg tror, jeg er ved at blive lidt for gammel til den slags anstrengelser. Vi er næsten fremme. Jamen, ved min sjæls herlighed, det er gravkammeret. Og se lige alt det guld. Pasha ville elske det. Se, det er faraos sarkofag. Wow. Lad os se lidt nærmere på den.
Vent på os, prins. Det er så glat, at jeg er bange for at knække halsen. Man skulle tro, de havde bonet stedet her for nylig. Den virker igen. Alle tider, strømmen er tilbage. Muni, se. Kan I høre mig? Det er Oscar. Vi kan også se dig. Hvor er I? Virker den? Inde i Faraos gravkammer, der er ufattelige mængder af guld herinde. Jeg vil ikke ned mod for et nyt smykke. Jeg tror, vi har vigtigere ting at lede efter, muligt. Jamen ved I, hvad det er, I leder efter? Ingen anelse, men den genstand, som profetien omtaler, er hverken guld, juveler eller ædelstene. Nej, det er noget andet. Tjek, hvad vi ved om oldtidens Egypten, og se, om vi kan finde et spor. Hvad gør vi så nu, chef? Aner det ikke, men tiden er ved at være knap. Tidsmaskinen skulle nødig vende tilbage til vores tidsalder uden os. Nej, da. Svaret må være langt enklere, end vi tror. Tænk jer nu godt om. Hvad er det vigtigste her i rummet? Farve. Ja, Farao. Barnaby, du er genial! Miss Moon, hvad anbragte ægypterne i sarkofagen? Lad mig se. De kom mange ting i. En amulet. En amulet? En hvad for en? Ægypterne lagde en amulet ned i sarkofagen til deres farao. Den skulle beskytte ham mod sygdom. Og mod forbandelser. Luk den op. Hvor mange låg er der på den? Jeg tror nu ikke, støjen generer ham. Det er det sidste. Se! Farao. Fyren her må være kommet slemt til skade med alle de bandager, han har på. Barnaby, det er sådan, man balsamerede ham. Det var den bedste måde at bevare livet på. Miss Moon, kan du høre mig? Højt og tydeligt. Vi står og ser på mumien. Hvor er amuletten? I bandagerne. I bandagerne? Det må jeg nok sige. Lad mig se efter. Jeg fandt den. Det er herligt. Vi fandt det, vi kom efter. Nu har vi amuletten. Nu vender vi næsen hjemad. Yep. Hvordan kommer vi ud? Der må være en anden udgang. Lad os se efter. Ser den her ikke bekendt ud? Den ligner gemmestedet i Chinatown. Det vil være for godt til at være sandt, hvis denne sarkofag virker ligesom den i Shu's butik. Men vi kan altid prøve. Den virker! Hey! Se, det kalder jeg held. Afgang! Kom med, der er ingen tid at spilde. Det er en underjordisk flod. Strømmen er for kraftig. Pas på, pas på! Der er de! Grib dem! Skynd jer! Tag det roligt. Jamen, hvad skal det? Kast dem i fangehullet! Det var lige, hvad der manglede. I har forbrudt jer mod den hellige gravfred og vagt falkegudens vrede. Aflever den genstand i stjæl på faraoens grav. Vær så artig. Ved daggry skal I dø! Jeg er altså ikke helt tryg ved det her. Jeg tror, de er i fare. Sludder og frøvl. Hvad i alverden skulle de være det for? Falkegud! Tilgiv denne krænkelse af din søn, Farao. Modtag disse liv som vores offergave til dig. Jeg er ikke særlig vild med det, han står og siger. Heller ikke jeg. Venner, jeg er bange for, at vores eventyr måske ender her. Så længe Angel ikke er reddet, er eventyret ikke forbi. Okay, pas på. Så, befri Oscar, Barnaby. Fangerne prøver at flygte! Grib dem! Kom så!
Kom så, chef. Hurtigt. Hvis I lader dem slippe væk, vil gudernes vrede ramme jer. Kom så, hop ombord, skynd jer. Strømmen er ikke kraftig nok nu. Nu er de færdige med at genere os. Åh, Falkegud, styr disse gravskænder ned i afgrunden. Jeg bønfalder dig. Se derinde. Duk jer. Strømmen er for stærk igen. Det her ender galt. Se, muren åbner sig. Vi er reddet. Venner, velkommen på floden Nilen. Når de slap væk igen. Du sagde, at de aldrig kunne komme ud. Ingen kan slippe ud af gravkammeret. Ingen. Hold mund, du i den nokke for. Heldigvis fik de ikke fat i genstanden. Der er de! Hurra! Hurra! I god behold. Lykkedes det? Det var ikke let. Du, chef, kan du lide mit tryllenummer? Amuletten! Barnaby, du vedbliver at forbløffe mig. Det giver 2 ingredienser med alruneroden. Vi er på rette spor. Snart kan vi brygge modgiften. Nå, venner, vi er tilbage. Ja, vi er Pasha, og med ingrediens nummer 2. Godt. Gave til Pasha. Jeg havde en flot en til dig, men nogen huggede den fra mig. Det var synd. Hvad nyt er der om mørkets dronning? Hun gennemsøger hele kvarteret, opsat på at få fat på Pasha og Huxley. Hun må være ude af sig selv. Man skal aldrig undervurdere sin fjende. Og vi har stadig lang vej endnu, før vi kan fremstille modgiften. Og hun vil gøre alt for at standse os undervejs. Boers ridere ledte, ene for sig selv. Alle gjorde forsøget, kun en af dem havde held. Vil prins Argai og hans venner være i stand til at nedkæmpe mørkets kræfter? Vil det lykkes dem at undgå de fælder, som mørkets dronning lægger for dem? Får de held med at fremstille modgiften og bryde forbandelsen over Angel, og dermed udslette mørkets dronning? Argai ved, at verdens overlevelse afhænger af hans kærligheds styrke. Gå ikke glip af Argais næste spændende eventyr gennem tid og rum, med titlen Korsfarernes Vej.